Saunagus er populært, og for nogle er interessen endda så stor, at de bruger al deres fritid på den svedige hobby. Og det gælder blandt andre 24-årige lærerstuderende Rasmus Bæk Thomsen fra Silkeborg, som lige nu er ved at forberede sig til Danmarksmesterskaberne i showgus. Det er jo super fedt, at jeg kan komme ind og lave noget, jeg er passioneret omkring. Jeg kan virkelig godt lide at give folk en unik oplevelse. Der er intet, der kan ændre dit liv som 15 minutter i en sauna. Det er jo mit barndomslokale. Det her, jeg er vokset op, og så nu er jeg flyttet ud. Så er det blevet lavet om til roderum og saunagusrum med alle rekvisitterne og sådan noget. Så der er rekvisitter for alle mine shows, liggende hist og pist herinde. Altså, pt. har jeg en lejlighed på 41 kvadratmeter, så hvis jeg skulle have alt det her ind, så tror jeg mest, jeg skulle til at smide min seng ud eller et eller andet. Jeg skal i hvert fald finde en måde at få rum til det hele på. Og så gør det også lidt nemmere, når det for det meste her i Bjerringbro, jeg laver saunagus. Så slipper jeg for at skulle flytte det fra Silkeborg hver gang. Jeg forbereder en saunagus til Danmarksmesterskabet. I can make fun of you for being ugly. I'm almost as powerful as the king. Showgus, det er en saunagus, hvor at du putter en historie ind i selve gusen med lyd og musik og dufte og skuespil. Jeg snakker engelsk i min showgus, fordi vi har internationale dommere. Skal jeg have hofnarkostymet med? Så er det hele pakket klart. Og ready. Done. Man skal have styr på rigtig mange ting. Du skal have din helt egen dufte og rekvisitter med. Og du skal have historien lavet selv. Og det må skal gerne være noget, du selv har fundet på, og selv har dyrket og selv har lavet. Man skal mixe sit egen musik. Det her, det er så den fil, der er den endelige. Som sådan meget mellem medieval lydende hof-ting. Det vigtigste med musikken, det er jo ligesom, at du har punkter, hvor du har skruet musikken ned, så man kan snakke over det, og så noget, hvor det skruer op, hvor man kan høre musikken, og ikke så meget, at gusmesteren står og bevæger sig rundt. Jeg havde en lækker oplevelse med min chef, da jeg var mindre, hvor jeg kom ind til en af hendes saunagus. Vi prøver at lukke langsomt her. Hvor at, hun fortalte en fantastisk historie. Ja, tak. Som jeg blev fuldstændig bidt af, og tænkte, det skal jeg sgu også. Det er så mange gange, at jeg får at vide af folk, sådan, at vi kommer ud fra en gusen. Det var specielt, det var anderledes, det var sjovt, det var fedt. Som for at quote en af mine egne helte inden for branchen, der er intet, der kan ændre dit liv som 15 minutter i en sauna. Sådan batterier og en sauna er ikke super fantastisk. Jeg forbereder mig, når jeg skal op og lave det, og nogle gange om ugen, men det er ikke hver dag, at jeg kører på det. Der er et fuldtidsstudie ved siden af. Der går mange ting igennem ens hoved, men lige inden man står og åbner døren, og musikken den spiller, så slap af. Let's go. Åbn døren. Showet starter. Ew. I gotta do something with my life. You know, maybe I could become a knight and save princesses from danger. Nah, I would suck. I would suck at that. You know what? Let me think on it. I'll probably figure something out.
Min historie handler som en hofnar, som kommer til at lægge sig lidt skævt med en konge og skal finde ud af, hvordan han overlever den situation. Just as powerful. What are you doing? Don't! I'm not made for dungeons! Well, that could have gone better. You're saying I have to fight? Man bliver bedømt på svingteknikker, brugen af olier, showelementer, varmefordeling, varmeudbredelse, at du ikke lasker med vandet, at du tørrer dig godt og grundigt for al din sved, at du selvfølgelig ikke går ind og skubber til publikum, og sådan generel adfærd i selve saunaen. Der er mange kriterier. But never be seen in this kingdom again. Naturally, sire, naturally. Of course. A million thanks. You will never see the likes of me ever again. Ladies and gentlemen, remember, life can always be better, but it can certainly also be much worse. Thank you. Tusind tak. Mega godt. Min fornøjelse. Du kommer til at vente. Tak. Tusind tak. Jeg håber jo selvfølgelig på en førsteplads. Nu vil vi se. Jeg føler, jeg har trænet den nok. Og det finder vi ud af, når der bliver afholdt DM i Saunagus i Bjerringbro Idræts- og Kulturcenter den 18. og 19. maj.